trade for Flash nu. Yep. Celebration, come on. Sidder du og kigger på din lillebror, eller hvad? Jannik? Hvor vil du have, at jeg skal køre med Ravager? Det skal jeg køre med... Kan du ikke bare køre med Gladiator? Jo. Det er bare læser her, der er rigtig mange, der kører med Ravager. Jeg har højst sandsynligt fået damage'en, ja. Eneste grund til nogen, der er høj lock for den her, det er bare fordi de får lov til at fokus i deres, det er det eneste. Det skal vi ikke tænke over. Nej, nej, men det var faktisk progression mythic. I sidste fase, der vil vi lægge alle vores epicenter meget tættere. Altså vi lægger selvfølgelig en der, og så en derover. Og så begynder vi lige pludselig at lægge tre henad. Saljo, er du med? Ja, ligesom vi... Så vi udfylder rummet meget bedre. Må lige sige det en gang til. Så vi udfylder rummet meget bedre. Og det gør vi også, når han er hoppet af. Bliv bare ved med det. Ja, og alle andre, de spreder sig ud. Ja. Hvad? Jeg forstod det ikke. Den røde derovre, den bliver svær. Skal jeg ikke bare køre... Nå, altså det er ikke fordi, du sætter den lige på, men bare sådan her. Først to, ja, okay, der kommer jeg to, og så tre. Og så prøver vi lige at følge hinanden, så godt vi nu kan. Smider lige nogle ikoner. Jo. Bare husk at starte over med den, hvor du havde den røde. Så ikke så det hele væk fra mobs. Ja. Var der andet? Ja, vi skal have spyd med. Spyd, de skal også stadig køre os i sidste fase. Jeg skal nok begynde at sprunge med ud, så. Ja. Det bliver der bare ved med igennem det hele. Der er sådan flere til at sidde på en rage, når han er gulvet. Det gik galt sidst. Jamen det tror jeg også, de lige snakker om for lidt siden. Nå, kan nok. Jeg stoler ikke på Vic. Nej, vi har tre hunters, vi har to hunters på den Vic er på. Det er derfor, vi kører med tre hunters, det er for ligesom at... Ja. Ja, healers, I har født ikke. Lige for at være 100, hvem starter vi på? Vi tager elefanten. Jeg reloadede UI imens, men jeg er klar. Vi reloadede UI imens der var Bridge, så den er væk nu. Bobble, plejer du at smide Totem ned, sådan så at de kommer over og står der ved Iron Crusher? Ja. Okay. Jeg er også ved at hente UI Goros til min Totem nu. Og lavet en makro til. Jamen det er jo perfekt. Ja. Mubber og Volley. Volley har sagt, at han er klar. Var han ikke i loading screen? Jo, men så jeg reloadet ud i, så den gik væk, den der pop-up ting. Mubber, du ser bare klar, når du har styr på healers. Der er aldrig styr på healers, vi har mander med det. Og Onyx og Soil, de tager sig af... Pax. Altså alle de andre, I skal have med deeps på bossen. Ja, vi er klar. Ja. Dingeling. Buller med der, vil det være lækkert. Ja. Det kan også godt nå. 3, 2, 1. Oh.
Okay, dem der fik jeg ikke akku på. Jo, jeg tror. Lige så snart I må kun, hvad det hedder, grip dem hen til, til Pandaddy. Ikke grip andre steder end, ikke til jer selv. Okay, det er det du mente. Jeg er altid tvivl om, hvad du mener, du er her bossen. Nej, bossen var det faktisk Beastmode, jeg mener. Nå, okay. Og så så jeg da lige, der fik en ekstra stack, så jeg tænker, der skiftede vi. Cool, nej. Bare lad mig, han bliver lige på mig. Det var lidt med der. Statue er død. Nej. Han er lige ved siden af dig. Ja, vi kunne bare ikke se. Tager du hunden? Ja, ja. Godt. Der spreder ud. Skal stå og suge jeres først. Hårdt. Kom til at bruge shield, bror du. Ja. To sekunder står der. Tager du den bare nu? Er du ikke med din 6? Panda op. Bossen havde havl på. Ja, Panda er det her. Jo, eller Evil Druid Kyrus. Spider. Jeg kan ikke gøre det. Kom op. Nu er jeg op. Tak, Evo. Jeg tager Beast Lord. Jeg beholder Pool. Skal bare tænke, når du er med dine stacks og tårner, eller hvad? Ja. Tårner nu. Skal jeg have en smule hjælp med spyd? Ja, på. Tror du aggro fra mig, eller tårne? Jeg tror aggro. Jeg skal nok starte med. Okay. Hvor tager I at sende nu? Nej, ved bossen. De kommer ind mod bossen, ja. Jeg tårner. Jeg spiller foran. Tårner dats. Han er pandet lidt indskrevet. Skal jeg ham ud? Må jeg have en tårn? Ja, jeg har den. Så når dyrene, når de kommer ind. Bånd om to. Hvad vil jeg over? Bare Beast Lord. Ja, jeg har ham. Jeg hjælper skud, når vi er færdige med Dreadwing. Sider. Gift.
bare Dreadwing. Du spiller foran. Jeg er tårn på cooldown. Jeg tror jeg kommer til at tårne den samme. Eller den. Lige for at sælge op. Jeg kan hjælpe med spyd nu. Jeg tager vist lort. Lør dem lige væk fra dyrene her. Clear for spyd. Og dyrene. Hvorfor sprøjer jeg ud? Kommer i næste fase lige om lidt. Boy rival. Åh, kører vi igen. Kom lige til at tænke mig. Sidste. Hvad snår han eller? Husk at stack, Bobble. Husk at stack. Ja, to spunder. Åh, det kan jeg ikke klare det der. Ja, det er min. Kunne godt have brugt en defensiv, men det kommer bare smæk. Bare op. Der er Mathras. Fedt. Fedt, man. Spat. Please. Godmorgen til en eller anden. Der kan jeg smide en Jeeves. Det er jeg glemt at repair inden jeg kommer hen. Det kun er dig, jeg tænker. Det må du bare også. Hvor er det dumt. Kan vi alle sammen bare lige repair? Jeg skal nok smide den. Hvad nu, Bobble? Ja. Hvor fanden var det nu, jeg satte til, så jeg automatisk markede dem, der fik Conflict på? Fordi det virkede, ja, det gik lidt langere som mig i dag end sidst. Den har taget af siden sidst. Hvad var det, der dræbte Bobbles to gange så hurtigt? Det er virkelig hurtigt hver gang. Den første gang, der hoppede Boston af mountet, havde Wrath på, eller hvad fanden. Så snart hopper jeg pettet, hvis den lige har shoutet, så har han også det på. Den hedder Conflagration Dispel Player, tror jeg. Eller hvad? Yeah. Ja. Det kan godt være, det ikke er den. Hvorfor kan jeg... Det. Du skal bare tage, når du er klar mod dig. Ah, det må jeg kigge på scenen. Jeg bliver nødt til at lige at lave et opkald efter efter det try her. Det tager nok lige 5 minutter eller sådan noget.
ingen idé. Så er dyret. Vi bytter. Gifter. Bare lad mig have ham indtil. Jeg er lidt hjælp med spydet nu, tror jeg. Kan du ikke lade være med ryg, når du er nødt væk? Jo, jo. Jeg rykker ham baglæns, men jeg har... Sådan. Så når du er der. Superman ud. Jeg synes, jeg er så god. He's big. Oh no. Yeah. How cool thing. Har du baseload? Ja. Jeg har lidt hjælp på skud. Au. Jeg tager ham nu. Du tager den. Ja, du den, eller du tager. Jeg tager den. Satan. Nej, det... Nå. Død igen. Altså... Min egen skyld. Tårner lige om tre. Han er pandet. Jeg tager beast lort lidt, ikke? Åh, oh, hvis jeg kan. Vi bytter. Tager du min?
kom nu ud af det her skyld. Superman ud. Hvis I stille noget. Jeg tårner den der. Ja. Jeg kan ikke flytte den mere, så der er ild bag mig. I vil bryde skud. For mig i hvert fald. Lækker der. Men jeg er at de løber amok nu, jeg kan ikke gøre noget så. Har vi races? Jeg smider et banner. I skal bare lade være med at gribe overhovedet, tror jeg. Det kan skabe problemer. Bare dør op alle sammen. Hvorfor det? Tanker du den så i et minut eller hvad, Bolli? Jeg skal bare lige se, hvordan det gør. Lad os få DB eller op. I får ikke noget ud af det alligevel, I kan lige skal bare det op. Husk der er spredt. Det er for meget damage and breath der. Vil du have lidt fail den her? Hvad? Hvor er der med jeres HP og pop en headstorm, hvis I er langt med? Vil du have mig? Jeg har lagt kun det, som var ind til tank. Right, jeg har ikke, jeg kan ikke gøre kun 10. Der er en healer her, der er aggro herovre. Nej, okay. Kom herhen, hvis I er aggro. Jeg kan ikke bevæge mig for meget. Med at stå i tantrum. Nu er det så flytter mig op, sorry. Er du? Jeg racer. Vi er rest, for tank op. Ja. Ikke noget. Er det ingen for sent? Jeg så ikke lige alle var døde. Godt nok også brugt nogle races på tanks igennem hele op. Ja, til sidste det er min fejl i starten. Jeg tænker også, det burde ikke være rigtigt, at I bare sådan nej, dør hver 25 sekund. Nej, det var min fejl, jeg glemte at bruge nogle cooldown, før jeg skulle bruge. Men det er nemmere næste gang, hvis I bare wipe op, så vi kan få et nyt try. Det er jo bare spild af tid. Fik vi ikke noget af. Det er det samme som Mars Race, og det er jo nemmere Mars Race. Hvad er Satan Hunters? Ups. Ja, vi laver sikkert sig i det bedste. Hvad snakker vi om? Hvad har vi gjort pjat? Vi forstår ikke, hvorfor du lige har gjort noget rigtigt. Det er dig, der har gjort noget rigtigt. Nej, jeg har kørt lige lovlig meget af AOE i forhold til at pleje. Det er der, du har hentet det. Du har vundet DPS over Huntersen. Ja, det tæller ikke helt på den måde, desværre. Jeg skulle gerne ligge mest en single target, det gjorde jeg ikke den her gang. Men du vandt DPS'en, og det er vigtigt. Og jeg lå og sov under spydet to gange, så det er vel ikke vigtigt. Ja, hvis fejl er det. Kan du sagtens holde dem nede, Daskeren? Hvordan føles det? Okay. Hey, kan I ikke lige holde kæft alle sammen? Daskeren, kan du sagtens holde spydet dernede? Ja, det går
fint nu. Sidste fase. Skal vi have flere på dem? Ja. Ja, men du kalder bare, når jeg kalder bare ud, når jeg får hjælp. Ja. Hvis det er, så kan jeg jo hjælpe med multidotlet og sådan noget. Ja, den starter for. Gutter? Efter det er dødt, det der pet der, når han er hoppet af, så dræber vi pet. Så fokuserer jeg pet. Ja, jeg kan godt prøve at være lidt bedre til at komme væk fra bossen, når han er ude. Der er stadigvæk nogen med lige, som tager ret meget damage fra Renton Tear. Mange gange så er det fordi, at der flyttet. Han bliver flyttet. Det sker kun to gange. Ja, men hvad nu, tanken har marks over hovedet, så du kan ligesom se, hvor de løber henad. Ikke hvis de får løfter, ikke? Men hvad hedder det, hvis Daskeren har brug for hjælp til de spiller, skal vi så ikke lige assigne nogen? Jamen det er også det, jeg lige gjorde. Dem der kun hjælper. Ja, altså det så er det bare... ikke er alle, der hopper over på det, det er også waste. Altså de to hunters, der har deres pet, det er næsten spilder tid, for pettet skal du sige, at det kommer tilbage, men lige skal jo heller ikke, men alle der ellers sådan, dem kan skifte, det er bare... Det vil spare os meget tid, hvis I bare lyttede, når jeg sagde noget, i stedet for at vi kører igennem det samme hele tiden. Jo, og han hjælper. Ja, det er præcis. Ja. Så eventuelt så spørger I guildchatten eller sådan et eller andet, så vi skal til at diskutere det flere gange over til os. Eller ikke guildchatten, raidchatten. Er vi klar? Pan der, det er Mubber. Yes, det er vi. Mubber også der. Man ikke ringe i telefonen. Nej, det var også Spyrke, der skulle det. Ja, vi tager et try mere. Okay. Go. Og Mubber klar? Eller snakker jeg med Elas? Ja, jeg tror ikke, han er klar. Nå. No. Du er klar. Det er ikke. 5, 4, 3, 2, 1. Jeg skal ud. Bullshit. Rip min øre. Det skal du sat mig ikke se. Du laver lige der pigeskrig der. Mor der skriger. Din mor der skriger. Det kan godt være, jeg skal hjælpe fra en røde eller andet. Jeg har holdt ned lige nu, synes jeg. Kommer der. Jeg tager bislå. Ja. Jeg vent med, ja. Jeg hjælper efter egen kurs. Efter. Yes. Sådan er Atsna. Ja, med på stien. Thank you. User disconnected from your channel. Sådan er Atsna. Kommer og henter sig. Jeg tager den. Nice, nice. Hov, oh, kan du tage den igen? Nå, det gør jeg så ikke. Nå, så... Pff, ja. Ikke begge tøj.
Nå. Han gad bare ikke lige angribe mig. Nej, jeg så det godt. What the fuck? Det ved jeg ikke. Ingen idé om, hvad fanden der sker lige nu. Jeg hoppede heller ikke tilbage der. Fuck er det for noget. Jeg tager lige skov. Vi skifter nu. Hvis du ved det. Ja, det kan jeg godt. Skifter. Der er det. Det er lidt hjælp efter Kuhlfang hernede. Jeg beholder ham bare indtil han dør, Kuhlfang. Der er bislort. Har du ikke stacks? Nå, okay. Jeg har en. Den tager jeg nu. Og det var den anden, nej, det var den anden stack, det var den fra dyret. Hjælper for os, yes. Det er meget. Sådan er et snak, kommer ind. Kør smart. Oh. Jeg er det Morten, da. Jesus. Færden. Før mod hurtigt. Spell power. Oh no. Jeg har lidt hjælp med spyd. Jo. Jeg er på. Oh, du skal tårne. Ja, jeg synes vi har tårnet den. Ja, jeg tror jeg overvejer godt. Really. Jeg vil gerne bede om Bane Smash. Jeg tager den nu. Hvad? Jeg kan ikke tårne den. Jeg ved ikke hvad der sker. Jeg tror den er immun til tårnet, jeg ved ikke lige hvad der sker. Slider. Spæd i over. Nu fik jeg den. Der bliver slået. Ikke hvad der sker. Er der en statue nede? Hassen, det gør mig. Er der en fri? Jeg kan ikke se nogen. Der var en, der var en der, der, ja. Jeg har den. Det er hjælp med spyd nu. Sorry. Nej. Det var fordi vi lige havde tankingproblemer, eller tårnproblemer, jeg ved ikke lige hvad der sker. Jeg aner ikke hvad der skete der. Nej. Mit tårn det var... Videre, mange videre. Husk at stå spread, husk at stå spread. Hvad er du om? 31% er her. Og så ikke for 2 stacks. Sådan. Åh, fedt. Åh, det var op. Det er lige op. Det var det faktisk. Det var særlig op, for fanden der. Ja, men du var ikke engang helt rolig. Jeg tager ham. Ja. Yeah. Revivet. Åh. Oh. Sådan er Aske. Åh, jeg skal ud. Der er Tide klar igen nu. Og... Ja, vi har ikke nogen damage på Spears og Dasker. Vi skal lige have lidt. Ja, på. Begge druider, de kører fuld Spears nu. Hvis der er nogen op, så fokuser dem. Var de blevet stunned, de der ads, eller hvad fanden sker der? Eller det, jeg ikke sådan. Tror der er nogen, der er stunned? Jeg står stadig.
Og pas på, at du ikke går for langt bagud, der er. Ja, det var pænt. Skal jeg ud? Ja. Tak. Ja. Der er midten her. Ja. Du er BL nu her, eller hvad? Ja. Ja, BL. 5, 4, 3. Der er ikke nogen spears her, for jeg skal ekstra potions. Pas på stacks her, Melis. Sobo kører. Rain skal godt komme længere bagud. Ja. Prøv at nå hen til dig. Husk stadigvæk at spread. Jeg tårner bossen. Et sekund, der tårner jeg. Jeg har kørt store cooldown kørende. 11%. Vi har to races frem. Gennem det team, vi har brug for. Jeg tårner den. Vi gemmer Rizzes til nogen, vi har brug for. Altså, healers tanks. Har du lige der? Ja. Jeg stunner dem, når de kommer hen. Jeg har dem. Skal jeg ud af den der epicenter, Willis? Who's personals? Jeg har en ny stationer også. Nå, det er den ikke, tror jeg. Kom nu, mand! Åh, var det nemt! Fuck, hvor nemt, mand! Og achievement også er helt skrevet! Og får vi achievement for det her? Der er helt skrevet. Wow, kom jeg til at trykke nej til at bonus rolle der, eller hvad? Wow. Og jeg fik waste. Wow, det er endgear, der droppede bare. Var det rent endgear, det der? Ja. Og hvad er for noget lortegear, det der? Rent endgear. Ja, jeg synes, det er helt fint. Helt fint. Åh, oh, den ring der, den er sgu da egentlig god. Den er fucking god, den ring. Ja, det er så tændet til. Uha. Uha. Dun dun dun. Ja, yeah, well done guys. Yubi. Good job guys. Så det er grålsk. Bobbel, jeg skal lige være helt med på noget. Bobbles. Ja, yeah, nej, no, jeg vil vente. Ja, hvad skal du med? De der er droppet. Dem, altså, jeg har dem nu. Det er ikke beast stats for mig, men det er beast stats for mit shadow gear. Skal jeg så greet den, eller hvad? Jeg så greeter du bare. For multistrike, det er worth nothing for en disk. Holy er det jo godt nok. Det er det, hvis jeg skal gå holy. Ja. Yeah. Eller, og det plus det er også, altså crit og multistrike er også okay for shadow priest. Skal jeg need eller greet? Ja, det er vel lige meget, er det ikke? Greeter bare. Hvem? Er ikke Marsen, du eller hvad? Nej, det var lige det, jeg skulle lige, bare need på det hele, Bobbe. Ja, det er fed. Jeg vil lige ikke vinde det hele alligevel. Så du også sidde og få tjekke alle igennem nu. Fy for pyfer. Og I skal ikke enchant de ting. Selvom jeg godt ved, at I gerne vil enchant det for at gøre det hele soulbound. Nå, jeg skal relock, hvis jeg ikke lige får styr på den trinket der. Om jeg får den, eller om jeg ikke får den. Jo. Det er det der dumme haste trinket. Fuck, der er mange, der nitter den. Os, der er her, kan vi ikke gå i gang med at clear.
vil gerne lige have... Skal vi bare beholde tingene, eller skal vi trade dig dem, Panda? Behold det. Jeg er West for at se her. Nå, okay, fint. Der er tre healers kørende bare. Ja, to sekunder. Jeg har mistet rigtig særligt. Er det ikke den der, det der trinket, der er ikke nogen, der har den som bis? Er det ikke sådan, men den er god på den boss, og ikke på den boss, er det ikke sådan? Den er, nej, den er ikke den, men den er bis til arcane. Men ikke den er bis til, det er ikke den, det er den for overdodge, jeg tror jeg. Nå, okay, det er, nå. Men det er rigtig nok, det er en af dem. Great. Ligner helt anden række. Vi har altså fået to mythic bosser ned på en uge. Godt arbejde. Det er lækkert. Du har fået den der med Gruul, som var, hvor du kan bare begynde at smide de tre nederste. Det er de tre sidste slices. Der skal du have fundet nogle reduction cooldowns på nok. De tre nederste? De tre nederste. Nå, jeg regner med, at du smider den der ting op lige med. Nå. Jeg kan lige gøre med det samme. Angry Notes eller sådan noget. Hold da vart. Jeg har i hvert fald lagt min op på. Kan jeg reload nu, eller har I fået styr på looter? Det har vi ikke. Men så får du vel bare senere, altså. Står den der ikke nu? Og ikke, der sker noget, hvis du relogger. Det kan være, den kommer efter combat. Okay. Lidt efter 2 timer. Åh, det der trinket. Der var I så meget away. Fortsæt fyrt alt lige her. Jeg har mareridt om den her Gruul her, efter vi prøvede at slå den ned, der really sagde, den var bugget. Den er bugget. Den er slicer ikke 2 sekunder efter, og så langsomt rundt. Jeg var helt raid rundt, mand. Vi var alle sammen lige blevet så glade. Jeg tænker bare, åh, det er free kill det her, den slicer ikke. Den havde også været bugget. Og fordi vi var langsomt til at klare trash. Trash loot, det var det vigtigste. Vi fik en masse trash loot, gjorde vi ikke? Jeg tror, vi fik en ting, som Volley ikke gad at have. Fik den da? Var det ikke der, du blev sur over, fordi du allerede havde fået noget, der var bedre eller sådan noget samme dag? Eller var det ikke der? Jeg var sikkert sur over sin trinket. Ja. Vi skal lige vente på boble her. Ej. Ja, altså jeg hopper væk så. Så jeg puller det der. Det gider jeg ikke. Hold nu kæft. Hvis det er der store pull, det tror jeg sagtens du kan tage, tror jeg. Du tager den der Garner. Har blot lost det helt. Ja, er der ikke. Evil, du tager Garner. Nå. Wow. Bare B eller over det. Jeg skulle ikke tåne den tilbage i den bog. Det har jeg sgu heller ikke gjort, det var fordi jeg laver mad damage. Jeg skal en healer ned og hjælpe ham. Jeg bruger ikke den healers. Og alle andre skal ikke stå i range her. Eller ikke 2 healers, for øst og stille ikke. Niji, du skal komme længere hen, fordi ellers... Nej, der er en, der står der, så den kommer til at bounce. Hånda.
Jeg rykker jeres combustion rundt, hva'? Det er ikke alt som stack. Ja, kan vi ikke stack, ja. Stack. Stack på Ja, jo, du relogger selvfølgelig bare. Nej, det er lige så. Pandeli, hvornår er du, eller hvordan går det med loot? De er færdige. Og ja, så hopper jeg lige til byen, fordi jeg ikke havde rolls, så det er jeg lidt fortrudt. Jeg har ikke jeg har ikke fået noget whisper. Jamen, hvis det ikke er kommet whisper, så skulle I gerne selv beholde det. Eller er det et eller andet, jeg er helt misset, eller hvad? Der er en, der er væsentligt større upgrade for i hvert fald. Jeg bliver også det er wasted, jeg har fået. Det er bare, jeg har allerede Warforged Indestructible med Mastery. Så det er kun en lille bitte upgrade for mig. Jeg var track lige så på, når du er inde i spillet igen. Hvad skal jeg have? Trinkets. Sorry, har du lavet? Jeg skal lige ind på min gode igen. Åh, nej. Jeg har det 7 tries endnu. Har du fået den der mobber? Hov, det kan være det, fordi nej, det du har ikke assist, er du? Er det ikke? Nej, det er vel derfor. Ja. Lige prøver at skrive frem. Multistrike, ikke? Ja, tak. Fik du den? Jo. Har du kigget på det waste, da? Ja, du kan godt smidt over til Hanna Paladin, hvis det er. Jeg har... Det kunne som sådan have været det samme for jer. Du har en gruppe 1, en gruppe 2, plus 1, plus 3, plus 1. Ja. Jamen bare du kan se det hele, ja. Det er de nederste farver, du skal kigge på. De nederste farver, altså blå. Kryds, skold. Yes. Jeg tror godt, du kan ændre ind i den. Det må du gerne skrive noget ud for, hvis du vil. Personals. Eller ikke personals, eller hvad det hedder. Ved du hvilke nummer slices det er? Ja, det er tredje på hver gruppe. Tredje slice for hver. Ja. Prosit, eller hvad man siger. Thank you. I owe a beer. Ja, jeg skylder dig en beer. Breezer. Jeg kan komme med en breezer til dig på et tidspunkt. Skal vi resette den? Jeg kan resette bare. Hvad er det, skolder det ikke? Det gjorde jeg bare ikke, det der. Jeg vil gerne bede om at benytte sommeren. Lukket ligesom i... Hvad teleporter du ud for? Hvad, jeg skulle have seals? Godt, I er forberedt. Det er søndag. Nej, om jeg havde... ikke forberedt, måske fik et til Mythic, eller? Men, så du køber ikke fuldt hver uge? Bah, jo. Næh, det havde jeg ikke lige fået gjort. Hvad gjorde du så i onsdags? Nå, bare lige eller... Onsdags? Hvad lavede vi i onsdags? Nå, der klar. Havde jeg et seal. Bare en white rogue. Wow. Au. Altså Sanjo. Sanjo, du skyder og går færdig igen. Og så laver vi lige vores... Hov. Jeg skal bruge én healer. Mobber du må vælge. Der står for sin egen gruppe. Hvad så, Volley? Fikken er lukket. Hold nu kæft, mand.
Jeg fik jo aldrig tweetet dig, da vi begyndte. Nej, men det, jeg spurgte, om der var flere, der manglede plads, så sagde jeg, nej, så har jeg sendt noget op til tingene. Ej, nej, det er forkert. Nej, nej, det har jeg. Tak. Ja, agility. Men hvad når, Bobble, ej, de her, hvad når, damage, okay, ja. Guys. Tak. Hvad når, de her, hvad når, store hits, det vil henholdsvis 7. 8. og 9. slice. Ja, jo. Ja. Det. Fik du ikke en white? Nope. Står du allerede i en gruppe? Det burde jeg ikke være. Så. Og så smider vi bare. Vi har gruppe 2 plus, hvem har vi der? Sobo, I er på blå. Skal vi skrive? Ja, ja, vi har begge healer-shamaner på skole. Så. Jeg har lige et spørgsmål. Vil det ikke være nemmere at bare sætte de to DK's i samme gruppe? Er den simple årsag, at ja, det ville være en DPS increase for os, hvis vi kunne få slice på samme tid på grund af Breathless and Dagota? Hvorfor vil det være en DPS increase, når I begge to får alligevel? Fordi anti-magic shell soak. Men vi får ikke flere slices. Nej, nej, men slice på samme tid. Det er hvor hurtigt den kommer. Det er ikke så meget, vi står i samme tid. I får en slice cirka hvert halve minut. Jo, det vil vi jo gøre, ikke begge grupperne kommer. Det kan vi godt. Hvad nu, Bobble? Så har vi Frøderen og Docs, kan vi ikke bytte dem rundt? Kan du ikke gøre det med mig? Hvad sagde du ellers? Det var bare, om vi kunne have både, hvad nu, Sobo og Niji på skole. Nej. Okay. Blå. Gruppe 3. Ja. Ja, det passer rigtig fint. Skygge, så har du gruppe 4. Jeg tror godt, du kan nå. Jeg ved ikke, hvor mange du kan nå. Men det er farligt for jer, hvis I kan begynde at løbe rundt. Og grunden til, at der er 2 milis i hver gruppe, det er, at I skal stå spredt, og vi kan have 3, så I kan ikke dele jeres purify ting, eller hvad den hedder. Shatter. Hvad? Du er i gruppe 4. Og du har, ja, din egen gruppe, der er på skold. Men hvad du siger med, at jeg ikke kan nå det? Jeg tror ikke, du kan nå at nå rundt og shield alle mulige. Det er jeg ikke sikker på. Det kan du selv lige finde ud af. Men jeg står omkring skold, eller hvad? Ja, sammen med gruppe 4. Okay. Perfekt. Gruppe 4, I må gerne. I skal muligvis bruge personals på hver eneste af dem. Men det har I også. I har til det, så bare gør det. Jeg skal lige smække det ud. Okay, den første, det bliver lagt på skold, og så er det blå, og så rød. Og så rokerer den egentlig bare rundt, hvad det hedder, med slices. Hver eneste gang vi har lavet 3, hvad? Hvad er vej rundt kører det? Med urt. Okay. Ja. Hver eneste gang vi har lavet 3, det vil sige først skold, så blå, så kryds. Så de tanks, der står der, de rokerer en gang til højre.
Og så er det skold, blå kryds, en gang til højre. Skold, blå kryds, og en gang til højre. Er med? Så langt. Salio og Rogot, er I med? Ja. Okay, godt. På nummer 3, I skal nok have personals på alle sammen. Og som sagt, så er der... Ja, der er cirka et halvt minut mellem hver. Plus minus. Må jeg sige én ting hurtigt? Ja. Ja. Kan vi ikke lade være at starte på skov, fordi hvis vi skal detalje os lige her i starten, så mister vi jo noget damage. Eller sådan noget sådan. Vi kan jo ikke skyde, mens vi har detalje os. Bare sådan, hvis vi skal starte på en af de andre, så mister vi ikke blot lossen. Da, hvis nej. Vi starter med rød og blå, og så skold. Er det ikke nej. Meningen, skold skal skold, ramme to gange? Skold, blå, gange. Rød. Nej, det er en jeg lige har lavet. Den virker bedre. Men virker det ikke bedre, hvis vi får fuldt udnyttet af vores skold også? Det handler om et halvt sekund, hvis I kan finde ud af at time det. Ja. Jeg tror, vi overlever det. Men jeg kan godt se, det er træls ved det. Ja, hvor du er, sådan er det altid under progress. Så må man sgu gøre tagen først. Hvad? Vil du have Serbo på blå og Nidji på rød, eller hvordan? Ja, hvad skrev jeg? Det kan jeg ikke huske. Serbo blå, ja, ja. Og Nidji rød, ja. Jeg overvejede også, om vi skulle have en af Charme. Jeg ved ikke, om Skygge han... og det er fint nok, han har en krog for sig selv, det, det. Eller så må du lige rykke rundt dem op, eller snakke med dem, det ved jeg ikke. De kommer til at stå meget bagud den her gruppe, fordi bossen han vil altid blive tanket ned mod skold. Den der står ned mod skold her, tanker bossen. Så Salio, du kan som sådan egentlig bare starte. Okay, tank med skold. Jeg skal stå her. Er du sikker på, at de ikke bliver ramt i skold? Er det der lort, der er for på mig? Ja. De er alle sammen range, de står for range. Og så står de spredt ud hernede bagi. Ja. Jeg lige laver. Så skal du cirka ved stå der. Ja. Mens resten står nede omkring skjold. Ja, cirka. Første gang I får et slice, der behøves vi ikke køre noget. Anden gang, der må jeg gerne bruge en personal. Og tredje gang, der har vi en raid wide cooldown, eller hvad man kalder det, en gruppe cooldown. Og husk det nu, anden gang personal. Jeg er der i skoldgruppen, I kører selvfølgelig bare... I kan lige prøve at lade være med at køre noget i starten egentlig. Det kan sagtens være, I kan overleve nu, hvor I har skygge, så I sådan set shields på, så det er måske ikke engang noget problem overhovedet, den første af dem. Men ellers så, ja... Pas på hele kuglerne. Så er det nemt nok. Tanksene, vi skal bare lige have det ind i hovedet, hvordan vi skal flytte os, så burde det være rimelig nemt. Er der nogen, der ikke forstår... Det er ikke go, det her. Det er ikke go. Er der nogen, der ikke forstår tanksene? Ikke ved, som jeg hedder, daskeren, skal jeg stå ude ved porten eller sådan et eller andet. Sådan et eller andet. Bossen bliver tanket på Glissette Mark, så alle... Hvor han står, vi bliver tanket. Ja, jeg skal nok Glissette. Nå ja, det er mere, om det er på rød, eller om det er på skold, eller det er på... På skold. Ja, den tank, der står ved skold, han tanker. Der var pøbler. Okay, den kan I ikke se, den der. Og den næste, der skal tank, bossen, han står på rød. Lige så snart han har fået et slice på rød, så rokerer han over. Kan og tager et slice på skold. Kan vi ikke lige have i starten call ud, hvad vi gør? Eller hvornår vi køber hvad? I skal ikke rykke rundt. Nej, men jeg skal bruge min deterrence. Jeg kan risikere at glemme den, hvis jeg kan lige få det vide lige første 2-3 tries. Jo, det, jeg kan godt lige se, om jeg kan... Jo, det skal nok lige se. Men, jeg kan kalde alt ud. Vi sidder jo også og snakker sammen, hvorfor en der får den næste slice. Ja. Så lige sådan, at der bliver tanks rokerer, eller hvad vi nu lige siger, så er det anden tur, eller så er det tredje tur. Så er det der, man hopper videre. Men vi skal nok lige prøve at sige det, Vic. Så I er tak. Klar. En anden ting, når de der pools lidt lander, det ved ikke, om du sagde før, men rykker vi så venstre eller højre på poolen, hvis den lander lige der, hvor vi står? Det kommer an på, hvor den står. Fordi I skal gerne stå så tæt på jeres mark som muligt. Selvfølgelig stadig lidt spredt. Fordi at I skal være inden for slice radiusen. Ja, lige vist, det er bare lige sådan, så vi ikke løber ved vores vej. Det er lidt træls, hvis den kommer lige ind, der kommer slice. Ja. Så skal vi lave det som hovedregel, at man løber til venstre på poolen, hvis der. Jeg tænker, at man laver som hovedregel, man tager den korteste vej
ud. Ja, det ved jeg godt, men det har vi bare bevist så mange gange, det er nogle gange så fucker lidt op, der er altid nogen, der tager en anden vej. Fordi de går i panik eller noget, det ved jeg ikke. Jeg vil godt bare prøve at sige til venstre ud, jo. Det kan vi. Vi kan godt prøve at se, hvordan det går. Så må vi se, om vi løber ind i nogle problemer. Range, ja, de spreder ud, ikke? Jo, range, de spreder. Alle de spreder. Også med Lise. Bobbe? Ja. Hvis det viser sig 1 minut for lang tid, kan vi så ikke prøve at bytte om på grupperne? På blå og rød? Vil det gøre en stor forskel? Som sådan ikke, nej, andet vi skal flytte alle personerne. Ja, så det vil jo ikke... Det kan vi godt, hvis det... Vi er hellere... Vi, altså det handler kun om, vi skal bare flytte jer to milis. Fordi jeg har to milis i hver gruppe, det der, i hver farve, ja, det er som sådan det eneste. Jeg er sådan set ligeglad, hvis en minut er fint, så jeg tror, det er lidt lang tid. Bobbel, du tager ikke en eneste slice alene, eller hvad? Nej, det er der ingen, der må. Hvis man tager et slice alene, så vil han begynde at kaste hurtigere. Der skal minimum være 4 personer i et slice, eller får han 50% af energi med det samme. Okay. Ja. Er der nogen? Er der ikke nogen spørgsmål, så lad os bare køre det. Hvor står vi tænkt sådan? Det hørte jeg aldrig. Salio, han står på skold. Rogue, at du står på kryds. Jeg har nogen, Jannik. Hvad sagde? Jeg tårner det første slice. Nej, ikke det første. Salio tager det første selv. Så lige snart der skal tårne det, så er det mig, der tager. Den kører rundt, okay. Den kører over skold, blå, rød, og så rokerer på tanksene. Og så er det skold, blå, rød, rokade, skold, blå, rød, rokade. Og så tror jeg også, det er skold, blå, rød, rokade. Kan vi bruge Hans Trinket som defensive? Virker den på der? Ja. Husk, du kan blokke physical. Der er jo både, hvad, der er jo både physical og så du skal bare have en shield block og en shield barrier på, og så en shield block hjælper ikke? Jo, den gør. Er du sikker? Du kan blokere, jeg har lige siddet og læst det. Du kan blokere det, fordi... Jeg synes bare, de ændrer det. Nej. Nå. Okay. Så det er nok bare at have shield block op? Ja, du skal have en shield block og en shield barrier op. Ja, okay. Det er en 120 rate, så skal bruge det. Og en cooldown selvfølgelig. Så lad os køre et ready go ting. Her er det stoppet. Snakker du om? Ja, det er mig, der husker det. Nå, så er det blevet skiftet, jeg var i gruppe 2 før. Skygge, du, til det første slice, det kommer 12 sekunder ind i kampen. Kan du have alle shieldet op der? I din gruppe? Gruppe 4? Ja. Nice. Åh, oh, Bobbel, vil du starte så? Kan du ikke starte? Nej, du starter. Kører I ring hele tiden? Jeg kan godt nå at raste det, tror jeg. Hvis vi når at blive shieldet op i starten, altså ikke waste, og vi bruger det Terrence allerede der i starten. Det var... Så er det bedre ved. Jeg kan sige det en gang til. Hvis I alle sammen hører efter, så skal jeg ikke sige det alle sammen mange gange. Som jeg sagde tidligere. Den første der prøver vi lige at lade være med, at I bruger nogle cooldown derovre. Super. Let's go. The progress is real. Hvem startede forresten? Skål. Salio. I behøver jo ikke... Skål. Fin. Okay. Så får jeg... Kommer den over på blå? Der kommer den over på rød næste gang. Lige sådan at du har taget den, så rokerer det. Du beholder den og rokerer. Så rokerer vi rundt til højre. Husk at poppe noget. Kan få ham reset. Du skal den næste over på. Du skal næste der, hvor du stod lige før. Ja, husk det. Ja, jeg ved det godt. Kan få ham op. Og så går du bare tilbage igen. Ja, nu. Eller i ting der sidder nede. Jeg tror ikke man kan overleve. Super duper. Så hop væk fra ham. I skal ikke stå oven i hinanden. Ja. Nej, men jeg blev reset lige et slice. Jeg vidste ikke, det var der, det ville hende. Åh. Okay. Okay, ja. Jeg tror fire.
næste på skolen. Jo. Næste på blå. Næste kommer på rød. Så skulle vi rokere igen, ja. Og så er vi tilbage, hvor vi startede, og så kommer der det her røde over det hele. Det er det. Det er fighten. Så lad os køre. Og det går rundt, hvis man er stærk. Okay, det er faktisk ikke så slemt. Nej. Jeg kunne godt forestille mig, at det bliver svært for dem, der står på rød, og så skal jeg, han skal få to stacks nemlig. For alle. Alle har lige mange af tanksene. De kommer nogenlunde til at tage samme damage. Nå okay, bare dør op eller sådan, det er fint nok. Bare dør op. Henny slice, brah! Nå okay, det dør vi ikke af. Jeg mister slet ikke damage der, altså. Hvordan fanden dør vi? Skygge, hvordan døde du? Nå nej, det var svært for mig. Jeg har presets. Bubble? Ja. Der kom der ikke 9 slices der inden i fasen? Jo. Nej, 6? Nej, 9. Nej, der var 1. Der var ikke 9 slices der. Nej, det var der ikke. Jeg havde 2 gange tight på. Vi kom jo tilbage til hvor vi startede, så det vil jo give 9. Der er masser. Jo, det er det rigtigt. Der kom. Nej, det er ikke. Jeg fik der 1, 8. Er der rest, eller skal vi løbe? Nej, det er der kom 8. Der er rest. Der kom 8, Bobble. Godt. Fordi jeg lige, det kan vi lige se hurtigt. Åh, jamen, det var bare. Lytte ikke, der skal. Fuck, jeg var overraskende, den her. Drenge. Nej, han skal ikke slutte med. Han skal ikke slutte med. Jo, han skal slutte med at lave damage på skold, det skulle han gerne. Gør han ikke det? Jo, han sluttede på rød. Lige efter rød. Der var også noget der fuckede op, fordi der var, vi havde en tank der døde lige pludselig, og så frem og tilbage. Det kan være der var et eller andet der, der skete. Jeg glemte at bruge en defensive, så det er min fejl. Ja, okay. Jeg skal tænke. Ellers så bare råbe ud efter Vidges, så skal jeg nok smukke. Ja, jamen jeg havde også det. Nå, du kan ikke selv smide den. Det er helt okay. De casters og rings der er på rød, kan de ikke komme lidt tættere på, når han laver så slash, eller så rammer spøgelæg, ikke? Skygge, hvordan føles det? Eller er du ved at snakke med mig om det? Er det pisse nemt for dig? Du holder ikke knap med inden, når du snakker. Nå okay. Er det ok der, hvor du er? Jamen, jeg synes det er fint det eneste igen. Det kunne være lækkert, hvis I nu ville. Jeg tror vi fik et slice, hvor det ikke blev nævnt. Der blev jeg bare lidt overrasket. Det var fordi der var en tank, der skete alt muligt. Okay. Så det er ikke din skyld. Så længe vi siger, at næste slice er på det. Jeg skal nok kalde det ud. Så er det ingen problem. Og jeg skygge, vil du have lov til at stå tættere på? Nu står jeg jo lige oven i skold. Vil du have den spot og så lidt tættere på øvelsen? Nej, det er fint. Så bliver jeg stående i skold. Ja. Men super du. Så lidt snydt til at spørge. Det er ikke så slemt. Skal vi lige huske. Det er bare det pæste tjek der. Ja, vores deeps er lidt lav, så I må gerne lige op til noget. Vi mangler alle sammen stats. Ej, I har fået. Det siger I vil ikke gøre. Hold nu kæft, Steven. Nej, jeg har fået. Jeg har haft det, jeg har fået. Kun det før, han sagde, at det var ret for mig. Hvis der er ingen, der bruger det, så vil jeg gerne have din Vigilance på den første. Ja, jeg skal lige spæk om her, jeg fandt ud af, at jeg har stadigvæk samme spæk. Fordi så kan jeg ikke gemme min send meditation til en anden gang. Jeg vil lige det. To sek.
kører du jo et logs. Ja, den uploadede bare ikke lige, så det er lidt træls. Jeg ved ikke. Det kunne bare være meget rart at se, om nogen de er uopmærksomme på de der fires. Helt enig. Jamen det kan jeg se her. Og det er bare svært at se der, fordi det kan godt være nogen de prøver at dø på dem. Det gjorde jeg. Nå. Men de skader jo ikke særlig meget, de laver bare nej. De der pisirriterende. Ja, men man, altså, hvis de har en høj damage fra dem, så plejer det også at tyde på, at de har taget et par stykker af dem. Du vil have min video først, og så skal du lige kalde den ud, ellers så glemmer jeg, at det skal. Bare lige kalde den ud, så får du den med det samme. Åh. It's a beautiful life. Og husk nu, at vi er mange healers, som også har cooldowns til jer, så bare kalde ud. Ja, men jeg tror faktisk ikke, det er et problem. Nej, de når vist lige at reset ordentligt. Ja. Ja. Ellers så har vi jo også to vidges, jo, altså, så. Nej, godt, du siger det her med makro. Så mere damage den her, folkens. Gerne ned omkring de 50% i første fase her. Det var ikke første gang i dag. Jeg skal ikke bruge en kugle, når du er første gang. Hvorfor tager du damage, Ivo? Det var ikke det, jeg kommer på blå. Det gjorde han, fordi han stod for tæt på ovnen. Den kommer på rød. Og vi rokerer. Yes. Det er faktisk mobil, de får der bobbel. Vi stiller længere. Kunne jeg godt mærke. Så, Ivo. Præcis. Den kommer på skold. Kan jeg få han og pander lige op? Den kommer på blå næste gang. Kan vi få han og pander lige op? Den kommer på rød næste gang. Hvor der fuck er hele hitboxen på de der ting der? Du rokerer. Dryde og KRS, eller dryde, den kommer på skold. Eller en eller anden. Ja, yeah, out of range. Jeg vil gerne, hvis vi skal prøve. Skal jeg løbe over og gøre det, eller hvad skal vi jeg? Har også to DK'er, der egentlig ikke gør noget. Den kommer på blå. Ja, men jeg racer. Du tak. Kommer op i blå. Det gør hvad, du. Sådan, nu bliver han racet. Der bliver ikke racet. Husk at tårnt. Jeg har lige racet. Ja, tak. På rød næste gang. Kør tøj. Der skal bare ikke gå 40 sekunder, det er det. Nej, jeg skal heller ikke løbe halvvejs på rummet. Ah, nej. Hvad er noget ved at skifte? Hvad er vi på? Yes. Jeg er på rød nu. Skal du også være? Den kommer næste gang, kommer den på skold, men der går lidt. Pas nu på, Salio. Kig ikke på skærmen. Øhm, det skader ikke. Ja, det er bare det op alle sammen. Wow, det skader altså en del det der med at blive smidt op, selv jo. Vil jeg have et sygt skold nu så? 313k. Okay. Men det er lige meget, jeg kan godt stå ihjel, fordi det skader ikke. Ja, det er lige meget. Bare det pips. De der skjold for skygge der, de kan satme godt mærkes, det kan. Jamen jeg er bukker og nejer eller hvad man siger. Nå, men en anden gang så gider jeg altså ikke løbe rummet halvt igennem først den ene vej, så den anden vej for endelig at finde ud af, hvor det er, han står henne. Jeg nåede ikke engang tilbage til det slice, der kom over i vores side. Nej,
Skygge, du har ikke mulighed for at sige, hvis du har et eller andet sindssygt skjold på, fordi så kan vi godt lade være at bruge cooldowns nemlig. Vi kan ikke rigtig flytte nogen rundt heller, fordi vi har to resses, altså, eller vi har tre i den ene resses og to i den anden resses. Vi kan ikke rigtig have fire resses i en gruppe og så en i den anden. Fordi for eksempel ved det første slice jeg tager, der behøver jeg ikke at bruge cooldown, fordi der er altså, der er et eller andet motherfucker skjold på mig. Hvorfor var der ikke nogen, der kunne res over i rød? Det ved jeg ikke lige hvad. Jeg tror det har noget damage. At gøre med, at 9 ud af 10 gange, der bruger DK's en helt anden blip, så vi er ikke vant til at res folk, og desuden så reser vi ikke med fuld liv på folk. Så. Jeg reser også kun med 20%. Der er ikke rigtig nogen undskyldning for ikke at res, selvom du prøver på at smide nogen rundt. Det er bare, vi er nødt til at køre efter Glyph, ja, vi skal kill Aobeo, man mister lidt damage. Han og Paladin skal nok gøre op for det. Han er sej. Jeg tænker, jeg praler med, jeg tænker, men Soil og Evil, skal I stå så langt ud over på blå, eller det var mig, der misforstod noget? Jeg gør det simpelthen, fordi at hvis jeg står så langt tilbage, så kan jeg ikke, så behøver jeg kun bevæge mig fra én bold på noget som helst tidspunkt. Okay, men får I linken overhovedet? Ja, den rammer helt ud til væggen herude. Okay. Ellers så når det er, så under Spirit Link, nummer 3, når vi rukker rundt og jeg ind og tænker, ja. Lad mig dø! Men vi skal nok, ja, sidste gang vi rukker, selvom vi lige ikke kan kalde det ud, så er jeg med Spirit Link i, og også det med Bubble selvfølgelig, de ved at de skal gå ind i den. Er det nødvendigt, at jeg går ind i Spirit Link? Forresten egentlig, på Skull, jeg tror ikke, du behøver så at have nogen der, fordi de er vist immune til damage på træet. Altså, vi har Ice Block og Deterrence jo, så. Men jeg tror, det er nødvendigt, at vi har et Spirit Link derovre. På rød. Tredje gang. Hvad har vi ellers? Jeg ikke lige så skal vi smide en bobbel derovre i stedet for. Jeg bliver også derude, fordi jeg tager kun 15% skade af hver af de der slice. Okay. Jeg smider lige en Jeeves der. Hvad nåede han egentlig nede for? Hov. Jeg vil sige, det for... Det der pull, det fuckede rimelig meget mig op. Ja, det tror jeg, det gjorde vi mange. Fucking army der. Var det army? Er du klar, Volly? Ja, det var army. Okay. Det var der den anden side. Nej, det var over ved DK'sene. Ja, jeg pullede. Det var i hvert fald army, der fik akko. Jeg så, den fik akko, og så pullede jeg bare med det samme. Det er lige meget. Ja, lige meget. Vi venter kun på Volly. Nå, men det, man kan sige, det er fint nok at være opmærksom på det. Nu trykker jeg ikke ready. Jo, jo. Det er også lige meget. Lad os køre, ja. The following players are away, Volly. Der står ved min, jeg har accepteret den. 5, 4, 3, 2, 1 Wow, shit. Kommer på rød næste gang. Vi rokerer. Ja, vi skal efter på kulderen der. Vi skal have rogue off up. Skal jeg få et bris? Tak. Jo, du er der på plads. Du skal ham på skold. Jeg har ham. Ja. Den næste kommer på blå. Ja, det er ikke cool, at man sætter dig. Bare deroppe, folkens. Bare reset. Jo, hvis vi kan reset den, jo. Ja, jeg reset. Hvordan? Ja, men, ja.
Au. Du skadede mig for 1 million, det der, hvad the fuck? Det skadede rigtig meget. Kan vi ikke lave mouse reset? Jeg tror, vi er nødt tør for mouse. Nå ja, men til den gang. Det var også det, jeg var til, men nå, okay. Så slicede den mig i hovedet for 1 million. Hvordan laver man et monk reset? Bare teleport uden for... Okay. Torn bossen og så transcendence. Ja, Lux kan også, hvis de er nok aggro. Hvordan kan jeg gøre det, hvis jeg får aggro? Teleport. Du sætter din send, eller vores transcendence udenfor, og så torn du bossen og så transfer transcendence ting. Har jeg en transcendence? Som monk. Nå ja, nej, jeg som warlock, hvordan kan jeg reset? Så har du water portal. Hvis du så har tør for tanks, og så du har mest aggro, så tager du den der warlock blink ting. Nå ja, okay, det kræver bare at jeg har sat den op udenfor først, eller hvad? Præcis, yes. Okay, fint. Du kan i hvert fald redde dig selv. Og det er jo det vigtigste. Jeg bruger den bare allerede et sted. Skal jeg nok lige gøre, hvis det sker igen. That damage taken, Superman. So. Yeah, we're good. Nice damage taken for Fairfax. So that. Ow. Du vinder, så du laver et ready check selv, men du ligger stadig død. Vi er ready. Kan du så ikke tage et ready? Faktisk meget sjov, ja. Du er vildt selv, jo. Ja. Er I klar? Hey, vi er hvorfor? Behøver I at blive ved med at fortælle, hvor han kommer med slices? Altså, hvis det ikke gør meget for jer, lige at sige rød. Den hedder, ja, skoldblå, rød, skoldblå, rød, skoldblå, rød. Hvis I kan, så vil jeg bare gerne. Hvis ikke I kan, så skal I selvfølgelig ikke. Det er bedre end alle de der diskussioner, jeg plejer at have igennem kampene. Diskussioner er bare meget mere underholdende. Hvor lige for at lugte de der flæs, ikke også? Dem spiser man med en magic shell for lidt for det mørke. Nej. Det kommer alligevel lige forbi, det er god hops. Ja. Det er det som er samme æbler oppe i Superman. De skader jo ikke en skid. Samle æbler oppe. Herre skader mere. Hvad fanden er det for noget? Kan vi ikke lave det her red check mere? Jo, nu er Sal jo også klar. Sure æbler oppe på gulvet af Superman. Eller gå hen til slikken, og så samler alt det gratis slik op på gulvet. Hørte du lige dig selv snakke der, sagde jo. Ja, det var faktisk... Det var ikke for klogt. Det var bare sådan. Korrekt. Mobber og Vic. Ja. Ja. Nå ja. Jeg tror faktisk, der var lavet ready checket. Det ved så ikke hvad. Nå, fuck. Ja. Jeg vil med at bruge en guldhånd der, kan jeg slet ikke. Næste kommer på blå. Kan jeg få en, Richie? Bare få den. Nice. Kom for rød. Kom for rød. Fuck. Det så jeg var smart. Kan jeg være det... Reigns, kan I ikke lade være med at stå inde i melee? Der er en grund til, at vi kun har to melees i hver. Vi roterer. Næste, Kold. Jeg bliver altså one-hitter. What? Jeg skal have nogle externals.
Du tager den bare blå, du tager den blå, du tager den blå. Ja. Jeg kan kunne cool. Særligt at din stack bliver for stor. Det ja. Der er en grund til at vi gør det sådan her, ja. Rød. Så går jeg bare over på blå nu. Ja tak. Stå du som i rigtig stor. Du bliver på blå, vi går blå, ja. Jeg får en external på rogue up næste slice. Ja. Går over på blå. Kom på rød. Nå. Tager den på rød næste gang? Nej, vi starter lige forfra næste gang. Så er der forfra, okay. Ja. Bare vi stående hvor vi er. Er vi stående hvor vi er på den? Nej, vi starter helt forfra. Vi er vant til det. Okay. Okay. Ikke begynder at køre alle mulige taxier. Det går over på gul. Over på gul. Vi har egentlig været gruppe nede, så vi kører bare videre. Husk, du har den første her selv, du er. Hvad fået? Tak. Der er to nede i den røde gruppe, er der ikke? Jo, vi har to DK's nede. Hvordan kan jeg... Hvordan kan jeg... Den næste kommer på blå. Ja, bare det op. Hvordan kan... Hvordan døde du power-off? Det var ikke engang over ved dig. Nå. Bare stop healing. Ja, stop healing. Den er... Hvad det hedder? Den er væk, min ting, umbot. Det er... DK, jeg bliver begge to ramt af det der overhead smash. I må lige holde øje. Og det gør du også, Daskeren. Ja. Åh, evil druid. Hvad nu? Evil, hvor stod du henne? Det virker som om der ikke var nogen healers derude kunne nå dig. Jamen han står, han står helt ude bag, så det er kun mig og Mana der kan nå ham lidt. Nå, okay. Får han slice damage? Ja, det gør du. Ja, det gør du. Godt nok. Ja, fuck. Men der hvor du står, Evil, du vil gå længere mod midten. Så undgår du selve ovnen. Så hvis jeg går tættere på midten, så får jeg bare de der kugler der i ansigt på øjeren. Så må du kigge på din skærm. Det er jo også det, jeg gør lige ved. Nå, okay. Så skulle du ikke blive ramt, jo. Har du ikke log på, Bobble? Jeg kan først uploade den bagefter. Ellers så kommer det lige til at tage 5 minutter. Lige så snart klokken... Vi tager lige to ture mere, og så holder vi lige en pause. Og så får jeg lige log til at køre i under pausen. Okay. Jeg ved det gør, men jeg gider bare ikke spille jeres tid på, og jeg sidder og roder med det lige pludselig. Så, that's why. Tak. Jeg var på, at de ville tjekke hele tiden, mand. Fordi han har fået lov til at gøre det, så han er lige fuldstændig. Det er skal bare vente med at smage på dem, indtil I er klar, så. Ja. Men I når bare at løbe ud. Fyrer dem inden når jeg kommer ind til bossen, der er jo ikke nogen der er klar så. Altså det er heller ikke værre end I bare trykker nej, hvis det er. Nej, men det er, så får vi skille ud, du skal jo vente til at den er klar. Ja, jeg skiller. Og så hvad det er, så lader vi lade den løbe ud. Hallo, er I klar eller hvad? Er I klar eller hvad? Og det er hver gang. Så kan I bare lige skrive ned i chatten, klar, sådan her. Nej, du står forkert, det skal jo med stort på. Fra boss. Okay, men Rogoth. Bare kald på cooldowns. Trydeboff. Yes. Jeg vil ikke mere skal have en hver gang. Det virker sådan. Skal du have skal en have. Hver gang, siger du? Det behøver du ikke. Du har jo din egen. Du skal ja, bare bruge... Jamen, selvom jeg har brugt den, så er det blevet one-shot. Nogle gange. Ikke... Og nogle andre gange, der bliver ikke one-shot. Så har du ikke brugt shield block og shield barrier. Hvis du, hvis du bruger en shield block og en fuld shield barrier, så
Hvad så? Altså, burde du ikke dø i hvert fald? Det kan godt, du ender på 20% eller sådan noget. Hvis du bruger en cooldown oven i det, så ender du på sådan 50% eller sådan noget. Eventuelt brug last stand, så dør du ikke. Nej, det kunne vi selvfølgelig. Skal vi? Jø. Og så kører med Gladiator Resolve. Det er 5% af... Ja, men jeg ved ikke, om man kan nå at lægge ud med en cooldown, så... Jo jo, du har jo... Du har last stand, og så har du shield wall, og så har du demo, og så kan du spørge efter en. Nej, det er rigtig nok. Selvom det går lidt bedre nu, så... Skal I ikke undervurdere Gladiator? Den er fandme fed. 5%. Ej, jeg hader den. Så kedelig at spille. Ja, den er kedelig, men... Det er en fed film. Det er der. Og Gladiator er ikke en fed film. Nå, du har det selv. Wow. Det... Jeg ignorerer det der. Næste kommer på blå. Vici. Har du fået? Næste kommer på rød. Vi får sikre. Åh, okay. Eller, Sally, du snakker bare, det er ikke en grund til, at vi altid snakker. Jo. Den kommer på skolden. Næste kommer på blå. Husk at tårne. Ja, det er true. Næste kommer på rød. Vi rokerer. Næste kommer på skolde. Kommer på blå. Næste kommer på rød. Længe, du er ikke. Oh, jeg har tid for det, kun. Rokerer. Og så er det hvide fase. Hold jer alligevel sammen. Jeres første prioritet lige nu, Killer. Jeg er oppe, du er ikke. Tyler. Åh, for helvede, mand. Ej, hvor dumt. Næste kommer på skolde. Kan du hænge? Har jeg gået ingen gang. Hvorfor sikre? Tak. Bobbel, man kan kun hænge en gang i kampen. Nå, okay. Næste kommer på blå. Salio, kan jeg få din? Bare nu. ja, jeg skal lige overleve selv. Du får den nu. Tak. Hvis kommer på skold, eller på rød, hedder det. Du blokerer. Var der nogen, der mangler at stå i den? På pæn er de op. Det er min fejl. Kom du til tårnet eller noget? Ja, men jeg prøvede at lave Tiger Strike, det gik ikke så godt. Tak for det. Sorry, han sagde ikke, at vi kom på blå der. Den skal ikke på rød næste gang i hvert fald. Så skal den på skolde. Tag den på skolde så. Så skal jeg kortet ud lidt hurtigere. Ja, sorry. Bare der. Det er min fejl. Jeg tror, du kommer ikke til tårnet. Jo, men jeg prøvede at lave Tiger Strike, men jeg kom til at trykke på tårnet. Det er også meget bedre. Ja, det virker fucking godt, det der. Det er det virkelig fint.
At der cooldowns, når vi er inde i den der bløde fase, er der kaldt nogen ud, at først den, og så den, og så den, eller sådan et eller andet, fordi... Der er blevet sagt, at jeg kalder på. Okay. Det var sådan, der var to, der prøvede på at smide morgen i en anden. Ja, ja. Er der nogen, der kan rest? Wow, gik han i den der fase der? Så er de døde. Det er da. Okay, han slår sig selv på brystet. Han er sådan en abekat. Nej. Ja. Kommer der ikke rest? Nej. Til dem fugle i stedet for. Få nogle buffs. Sagde jo? Ja. Prøv at tjekke sådan. Tak for det. Æd det i stedet for. Stats og spilpower. Jo. Hvad er stats? Begynd at bruge det sådan der. Meget bedre. Whiptail. Nå, er vi klar? Ja, det er sådan der. Så ud som om vores største problem i PC, det er de der cone effects, de der overhead smash. Sorry, men er der nogen, der har en repair bot? Nej, desværre. 40 minutter. Okay, så tager jeg lige try til. Jeg havde pause efter det try her, havde vi gældet det? Jo. Jo. Du klarer ikke, Rupert? Ikke, Rupert? Jamen ja, jeg er klar. Hey, hvor det passer dårligt med en 10. 5, 4, 3, 2, 1. Kan jeg få vidt? Ja, kommer på blå. Hvad sker der der? Det kommer på rød. Det roterer. Åh, jeg blev ramt ind i den der.
Hvis kommer på skold. Næst kommer på... blå. Jeg giver en pain. Forresten skygge, hvis der er på et eller andet tidspunkt, at du er sikker på, at den her den klarer vi ikke, så råb lige højt, og så gemmer vi en detalje til det. Næst kommer på rød. I will. Roterer. Næst kommer på skold. Skal jeg ikke stønne på næste stage på lukker? Næst kommer på blå. Håber jeg har fået, ikke? Næst kommer på rød. Wow. Bubble up. Fuck nu af. Blev du ridset noget, eller hvad? Nærmest. Ikke bare wipe den så? Jo, der er 2,5 minutter. Wipe eller? Hvad gør du så? Det var fordi, da jeg blev ridset, der rullede jeg over mod mig, men der havde nogen bare tænkt sig at lægge smash. Ja, nede. Ja, vi kan spille godt wipe. Bobble også. Jo, bare wipe. Hvad fanden døde jeg først gørende? What the fuck? Hvordan kan det her hen, mand? Hvordan kan jeg blive ramt i det slice? Jeg døde hen ved døren. Der er uendelig range på det, der er slice der. Ja, også uendelig range på min mors vis. What? Hvad fuck skal det betyde? Jeg ved det ikke, men jeg bliver sur over, at du kan tage ind derfra, hvor du er. Det er bare fordi, jeg har uendelig pick på min pick, jo. Mass rest, fedt. Skal vi lave en pause nu? Ja, bare lave en pause. Og lige til efter pausen, jeg kan i hvert fald se, jeg ikke har ramt 100% HP i 30 sekunder. Lige en smule healing for tanken, dog tænker jeg i hvert fald. Fik du lock knap, så er du en skat. 2 sekunder.
Jeg bliver først lige bagefter og salg. Jeg tager dem. Det når jeg ikke at gøre. Kan jeg se. Papa. Kan jeg få dig til at give mig et rest mapper? Wow. Det kan jeg lige gøre. Så skulle det gerne væk. Power. Og en offline. Jeg skulle bare lige reload, fordi jeg skulle lige fjerne en weak order. Jo, jeg vil bare lige have reset dig. Du er slet ikke død. Er du for langsom? Ja. Hun skal jo være den langsomste. Du gider ikke være det, kender. Nej. Jeg gad godt have sådan en ske, som også var en gaffel. Eller en gaffel, der også var en ske. Det måske også skal være. Den tror jeg, du kan købe ind i Spidersport, faktisk. Vildt. Det skal være helt løg. Jeg troede kun, de solgte til det, og... Så ved jeg ikke, emblem eller sådan eller andet. Har du fået den til at køre, Bobben? Jeg skulle gerne køre nu, men jeg uploader først alt, hvad vi har gjort senere. Det kommer til at tage en krig. Ja, fint.
Hvad er nemmest at spise sådan en lille nudelting med? Er det ske eller gaffel? Gaffel, har vi lige selv spist. Er vi klar, eller skal vi tage hjem og repair? Hvor lang tid er der egentlig tilbage af pausen? Min, den er væk nu. Fordi jeg er det. Ja, der står 12 minutter her. Åh, oh, nice. 12 minutter. Okay. Hvad fik jeg egentlig trinket på Beast Lord? Jo. Nice. Der er ikke nogen undskyld, når man får lavet et roldeplads. Nej, vi skal nok finde en til dig. Undskyldning, eller hvad? Ja. Nice. Hvor fint. Det er fordi, han ikke har sin flopglyf makroet ind i alt. Det burde det man det. Faktisk have. Jeg mener, at den er ikke på cooldown, eller global cooldown er den ikke? Så man kan bare have den glyf ind i alt, så man bare kan stå og flop. Jo, du kan bare klikke den hele tiden. Ja. Det vil jeg. Jeg vil have den makroet ind i alt, hvis det var mig, mand. Og flop for days. Jeg tror bare, det er lidt dumt, at du kommer lige nå at flappe i 0,2 sekunder. Så ikke mindre. Og så står du kraftigt skoven. Bare lige ud med armene, whoop! Godt spørgsmål, hvad boss vi skal på efter den her. Flamebender eller Hans? Hans skulle være rimelig okay. Der er lige mange, der har taget Flamebender og Hans nemlig, så det er sådan lidt bedre. Jeg ved ikke, hvad der er nemt. Flamebender før du har nakket Hans. Nej, hvordan vil du gå med til Flamebender? Det er også det, jeg tænker. Det hedder så bare, at når du har taget Hans, det ved jeg ikke. Eller Hans og Frans, så er Flamebender rimelig easy peasy. Så det, ja, er det er nok derfor, ja. Så efter man har taget flamebender, så er det bare fucked. Akromok lyder ikke vanvittigt svært. Det ser ud som om den har højt DPS krav. Prøv lige, kan jeg lige nærke en flaske for dig? Du ved ikke, kan du? Så er din mor sød. Hans mor er faktisk rigtig sød. Hun havde bakket pølsehorn til mig sidst, jeg så bare lige. Bakket pølsehorn til dig. Nå, så der er lidt til hinanden. Nogle gange. Nej, det er ikke pølsehorn, det er pizzasnegle, mand. Det er endnu bedre. Åh, oh, jeg kunne godt spise en pizzasnegle. Du kan du lige kaste den igennem? Skal du få en pizzasnegle? Skal jeg have din snegle? Kan du fisk noget? Lyrics spiller Silent Hill. Silent Hill? Ja. Er det ikke sådan en gyset? Jo, det er sådan en scary motherfucking game. Det kunne være fedt, hvis det stod bagpå. Scary motherfucking game. Det kommer ikke alligevel, det spil. Kan jeg egentlig kan jeg nå at løbe ud og hente og drikke? Jeg glider faktisk hente og drikke. Det tager 10 sekunder. Ja, skynd dig, ja. Skynd dig. Jeg løber. Ud af nu. Nice. Så er det okay. Ja. Fuck, man. Lad os. Jeg kommer ind til dig. Og det vil du ikke ønske. Nej, det er så meget også godt. Jeg var i seng med Jasper, jeg var bare så du ind. Ja, det er ked af at høre. Tak for det. Eller jeg i hvert fald tage et billede af. Ja. Må jeg dele til de andre? Ja. Det er jeg sgu lige glad med. Nå, ja, det kan godt være. Det er meget personligt. Sæt den på ekstrabladet under sex og sådan. Nej, det ser rimelig creepy ud.
det vidste du vel godt, da du troede, det gjorde dig ikke. Var det ikke det, du gik efter? At, siger du, undskyld. Hvad? Du skulle se creepy. Var det ikke det, du gik efter, da du troede det? Jeg ved ikke rigtig, hvad jeg gik efter, da jeg troede det. Ja, det må jeg ærlig. Jeg tror, jeg gik efter sengen. Jeg væltede, gang, gang. Jeg væltede faktisk på vejen. Jo, det skal jeg gøre. Hvad venter vi på? Hvordan har vi haft en Jeeves nu her? Jeg har lige slået det op. Vil du flere? Det er faktisk, jeg ser det der billede, mand. Det er så sindssygt. Det er heller ikke, hvad der er sket. Er der et billede af dig? Er det inde på... Jeg søger den op inde på Facebook til jer. Nej, det er ikke alt. Det er det, hun ikke sendte mig i seng med. Det ser så sygt ud. Man ved ikke, hvad det er. En mand? Det er en mand. Hvad for noget? En mand? En dreng. Nu må jeg lige holde op. Hvad er det for noget? Hvad, kan vi ikke køre eller et andet sted? Det er Janneks lillebror. Jo. Hvad er det for noget, I slår op? Så er der vinde Janneks lillebror på Facebook. Det. Hallo, guys. Vi får lige over væk. Hvad nu? Er nogen, der har en repairbot? Nej. Jeg kan lige sætte det. Du har lige haft pause. Er det Janneks lillebror, det der? Ja. Det ligner bare det photoshoppet og fire billeder lagt sammen eller sådan eller andet. Det ser helt vildt ud. Jeg turde heller ikke rigtig sige noget til Holiday eller sådan eller andet, hvis det nu har været en dyrt, han havde været i seng med. Jeg kunne slet ikke se, om det var en dreng eller en pige. Det har jeg. Jeg har sovet sammen med ham. Okay. Ja, sovet. Ja, søjle er klar. Er pænt, er det klar? Ja. Yeah. Sidste mand hopper dør. Hvorfor hopper jeg ikke? Jeg har hoppet. Okay. Jeg ved ikke, Jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre her. Welcome. Jeg ikke. Det må vel også gøre det, når jeg skal tage til slice. Skal nok. Kan jeg få Vici? Hvis jeg rykker ham over mod det, så... Kan jeg få Vici? Yes. Jeg skal komme på rød. Du får sækken. Ja. Næste kommer på skolde. One shot. Kraften var utrolig. Glemmer du cooldown, eller er det noget andet? Nej, jeg bruger sgu cooldown. Kan jeg gemme den igen? Jeg ved ikke, om det kan være... BVI-splot. Du skal tage den. Bare gå ned til skolde og tage den der. Ja, okay. Den skulle have været dobbelt. Jeg synes, du sagde den der. For vibe. Ja, for vibe. Resetter, jeg resetter her. Den skal jeg lige slice. Jeg tager slice. Jeg resetter. Kæft, det kunne være sjovt, så tror du den over i volley. Det er nice, det der. Det kunne jeg godt se. Det sjove er, at jeg sagde, at jeg får lov til som den eneste lov til at release og løbe tilbage og resetter eller sådan noget. Nej, det havde jeg ikke. Hvorfor skulle det være min skyld? Forresten på GTA i går, skal vi ind og klare den sidste heist der? Skal vi lige vende med den? Jeg skal bare arbejde i morgen, så har vi voldtaget, jeg skal køre klokken 11. Jeg skal bare arbejde i morgen, så. Ja, vi skal klokken 11. Jeg smider fisk ned. Han gør instant hver gang, og han bruger en cooldown. Er det fordi alle vi andre, vi bruger deterrence og... Nej. It's okay. Hvad sker der så? Good day. Hvor stort slag tager de andre tanks fra Furnal Striker? Hvis en af de andre to tanks lige kigger på jeres combat logger, så hvor meget tager fra et strike? Hvad er det på det første, der tager jeg? Det er den første, jeg tager mest på.
Der tager jeg en 300k, tror jeg. Ja, fordi Roger fund tager 460. Ja. Ja, men du kan ikke samle med en monk. Samle med mig. Ah. Hvor meget tager du så? Det ikke. Wow. Okay. Giving Max a shit. 156k. Men jeg kan heller ikke se, at du har poppet en eneste ting overhovedet. Nej, jeg har poppet noget på begge to. Altså, ikke samme side, men... Salut, da du tårnede væk, da vi skulle vibe... Det var ikke mig. Nå. Sammen med de to. Was not me below. Okay, bare lige inden du døde, hvor mange ting har du poppet der så? Jeg havde nok kun... Jeg har poppet Guild Wall og Demo Shout. Ah, okay. Så jeg popper også alt, hver gang jeg tager, nej, jeg popper det ikke på samme tid, jo. Jeg har poppet det... Nej, vi prøver bare at finde ud af at sammenligne, om han popper nok hver gang, eller om han skal til at... Jeg popper altid en 60 rage shield, og så popper jeg også en shield bearer, alt afhængig af, hvor meget rage jeg har tilbage efter det. Nogle gange er det en fuld, nogle gange er det sådan 40-30 eller sådan noget. Men shield block over shield bearer. Hva? Altid shield block over shield bearer. Ja, shield block over shield bearer. Fordi du vil altid gerne prøve at lukke den der ting der. Hvis jeg kan lade det. Men Rogoth, tog du nummer 2 og nummer 3 den her gang? Slices. Altså, noget at tage 2, og det sidste det var så bare, det var med vilje, ikke? Ja. Noget at tage på... Han døde på nummer 2, ja. Den første, der mistede, er kun 30% liv eller sådan noget. Der var du også shieldet helt op. Ja. Så hvis du mister 30% HP der, efter du shieldet helt op, så er der også et eller andet galt, jo. Du er nødt til at forordne et eller andet. Altså, er det din egen? Før pausen. Der er noget, vi da tager på forsøg, uden det ligger galt. Nå, jamen, når du ikke har noget på dig overhovedet, så er der et eller andet, der skal gøres noget ved. Kan man jo sige. Og kører du en yielding strike også? Ja. Det kan du allerede gøre noget ved. Hvad for noget? Nej, det var bare, jeg så bare lige talen stod og kørte en yielding strike, som ikke vil benefit dig på nogen måde. Kører en rage regeneration i stedet for den der second wind. Har boomkins barkskin? Eller iron bark eller noget? Nej. For det første har vi ikke nogen boomkins med, men Det har vi nok. Nå, men det har vi ikke. Okay. Jeg er bare vant til at se ham ligge ned. Rille din møgjung. Hvad laver du? Er du en derovre? Hvad er du ikke stået her? Men skal vi, vil du have mobbers cooldown der? Rogard? Rogard? Jamen altså, han får en på nummer 2 slice af mig. I hvert fald der han. Eller det. Nej, han har ikke fået det i hvert fald. På nummer, han har ikke slice nummer 4, ikke? Nej. Han har ikke noget cooldown på det der. Level. Oh. Han tager kun lige strike'et, og så dør han bare slice'et. Jeg vil lige tage 2 slices lige efter hinanden. Det vil sige, at du tager på rød først, og så går du og tager på skrullet lige bagefter, eller hvad? Det gør vi alle sammen på et tidspunkt. Det gør vi alle sammen. Roterer jo hver gang. Ja. Og ham der står på rød, tager både rød og skrullet. Ja, okay, jamen, men, så får du bare på 4'eren i stedet for 3'eren. Det virker som om, at du ikke tager noget damage ved 3'eren. Altså mit slice nummer 3, eller slice nummer 3? Jeg tror, det er dit første slice, ja. Og så det er dit andet slice, jeg mener, der skal en guldlampe på. Yes. Ja, men de første der har du ikke taget så meget, nej. Okay, så han får vi 4 slice nu i faserne her. Hvad så når han tager den igen? Han skal kun have 1 slice ud over det her. Okay. Og det er 4 slices han. Der vil han stå over på blå. Han tager bare kroneren eksterne hver gang jeg er på skold. Så vil sige, så har vi taget en. Jo, det kan du godt. Hvis du tager dobbelt så meget damage fra den der Inferno Strike, som jeg gør. Kan du få lige en flash på? Ja, ja, men jeg sidder, ja.
blokker den overhovedet. Du kan huske at bruge shield block på den. Ja. Hvor er det? Var alle klar? Hvem der? Jo. Let's go. Richie. Og på rød næste gang. Og der er mange animalis, folkens. Ja. Der er masser af plads tilbage. Lad os heale os, der selv står derinde. Det må de selvfølgelig selv om, de skal bare heale med jer. Ja, men det... Jeg prøver jo... Russian Jade Wind. Næste kommer på... Så. Næste rød. Kommer på skold. Jeg har ingen cooldowns på næste. På rogue off. Vi har ham Interpression. Og blå. Kommer på rød. Tilbage på pladser. Der er lige ser alle i live. Er der nu med, at vi ramt af den der? Hvad fanden der var? Han skal lige nogle gange lige tænke over det. Ja, sådan der. Fint nok. Han står og overvejer, hvordan han nemmest skal dræbe Volley. Jeg er ikke blevet ramt med det smæste endnu. Det er derfor, det ikke tager lang tid for ham. Hold nu øje med det alle sammen. Lige pludselig dør I. Salju har første. Skold har første. Nå, der er brugt en tight, så det er fint. Næste kommer på skold. Ja. Kommer blå. Kommer på rød. Vi roterer. Kan du have noget til den her? Jeg har en vigtig. Ja, bare giv mig det. Hvis kommer på... Hvad er det her for en farve egentlig? På blå. Fra en vigtig. Vi skal finde en brug. Jeg kommer på rød. Kan jeg få din mobber? Nu. Roter. Lidt til tight. Den næste kommer på rød. Sætter rød. Hej, blå. Rød næste gang. Jeg skal hjælpe til min gruppe. Rokere. Jamen det er fucking træls det der. Så der er ingen fokus her. Ja, du har det stadig gjort. Du har en opdæk.
Kælder, du skal ikke dø nu. Ja. Nej. Kan du ikke bruge en... Jeg er poppet småt. Husk nu de ekstra potion. Og sample flies, du er. Mopper, kan jeg få din til mit næste? Altså, det er ikke endnu. Jeg skal nok sige til. Ja, jeg har den. Sally, hvad er første? Åh, godt. Jeg fik et skjold der. Er det rage til blok? Focus, tanks. Ja. Over på blå. Kæld, mopper. Just potions. På bobble op, bobble op. Næste kommer på rød. Får en vigtig af mig. En tight op igen. Husk det. Okay. Åh, oh, jeg kommer til tårnet, Bare lidt tårnet igen. Lige om lidt. Ja. Jeg sidder rolig. Jeg har ham. Rolig alle sammen. Kan vi ikke få kort ud, hvor de kommer næste gang? Kom på skolde. Jeg har ham. Du tager ham, ja. Husk, du skal ind igen. Jeg flytter ham. Snart. Skygge, vil du pain suppress Salio? Pain suppress ham. Tak. Og så tilbage igen. Rogue tager den. Rogue tager den. Jeg har næste. Den kommer på rød. Kom nu, dreng. Lige det sidste her. Sådan. Sådan. Good job, guys. Åh. 5 minutter og 59 sekunder. Han kommer stærkt til 6 minutter. Åh, jeg fik back. Åh, oh, back. Endelig. Og så får man et fucking useless. Hvad er det for noget lort, loot det her, mand? Og så får man bis. Lækkert. Så får man bisring. Oh. Virkelig flot arbejde alle sammen. Virkelig flot kill. Ja, det er fucking godt det der, mand. Hvordan må du have på damage meter? To mythic bosser på en. What the fuck, mand? Ja. For helt stor pik er det. Ej, lad være. Ah, det er meget godt gået. Jeg har ikke forberedt noget til Hansen Frans, så... Skal ikke bare lolle? Jeg vidste ikke, at vi fik den her i dag, men det er fedt, vi gjorde. Tillykke alle sammen. Jeg fik den ikke. Awesome. Den giver jeg altså til min rogue, den her. Den er BOE, så... Ja, jeg har ekstra rullet den. Nej, gedbank. Ja. Crash til den. Ja, ja, gedbank. Det er bare ærgerligt. Men fedt at se, at vi får to. Ja, det er fucking dag. Det er godt. Okay, sæt den i dig. Rigtig godt arbejde, altså. Jeg sidder jo lige og overvejer, om man skal reroll til et nyt spil, fordi jeg synes, det her spil er alt for nemt. Bare vent. Jeg skal jo sådan noget. Take it. Caller vi det for nu, eller hvad? Ej, vi kan lige så godt bare lige køre videre, så prøve lidt. Hvor mange tries brugte vi på den her? Jeg er lige kommet til at HS, fordi jeg tænkte, at du sagde det der med, at du ikke lige havde forberedt dig på mere. Jeg kan lige se, hvor mange tries var. Det var ikke ret mange, vi havde. Vi bruger længere end 10 tries eller sådan noget. Ja, vi har haft 19 tries i alt. Ja, og det er, ja, som jeg har ikke haft mere end 10 i dag. Nej, jeg tror, det var 7. eller 8. det her. Og 21 på Beast Lord. Altså 62 på All Gorgia. Hvorfor startede vi ikke med Gruul? Alt for nemt. Prøvede vi også. Fordi vi har noget bedre healing, end vi havde dengang. Vi har haft 10 tries tak, i dag. Tak. det er ikke for at genere, men vi har virkelig noget bedre healing, end vi nogensinde har haft. Det der disk-pris der, det er altså bare lige noget... Nej, men jeg siger bare, det er fint. Man kan bare mærke det. Nogle gange så behøver vi ikke at gå på cooldown, fordi der slicer sådan. Fucking fucked. Kan man... eventuelt prøve at måske tage en Blast Furnace HC til sidst, hvis der er nogen, der ikke har noget imod det. Både for Trinket og, hvad hedder det, Lex. Ja. Hvis der er nogen, der har overskud. Vi har gerne hjælpet til Iron Maidens og Blast. Jeg er frisk nok på min hånd. Hvis det var noget af det, vi skulle tage, sådan, så vi måske kunne gå på et tidspunkt. Kan det er ikke meget så. Det er clear til Hans i hvert fald. Ja, ja. Skal vi bare få sørge for at se en video inden i morgen? Ja, der er lidt mere taktik på dem her. Ja, jeg vil aldrig mere, ligesom Bobble, heller ikke regne med, at vi bare gik igennem det. Så jeg har ikke læst op overhovedet.
Det er bare dungeon-journaler, bare pull. Det tror jeg ikke, der er nogen, der har det op for hver det eneste, der sker, det er at Rennie stikker op, Mille stikker op, og så går man til siden hver gang, at der kommer et stempel. Det er også det, jeg tænker. Men jeg skal alligevel time sådan en del mere med, hvor mange du kan tage, og hvad for nogle cooldowns, og det er ikke noget, du bare lige hopper ind og gør. Jeg i hvert fald men det er det, vi gør i hvert fald. Ja, hvad jeg så, var der nogen, der gjorde det, hvad det her. Jeg tror, det er en god idé, også lige bare prøve kamp, så kan vi have læst op til den i morgen, jo. Kan ikke lige grip dem ind, de der to, der står lille forståelse for, hvad der sker. Det er grov til dem. Kæft, gå ind på masse, ikke del der. Ah, tror godt, det er derfor. Når jeg lige kommer frem, så begynder du bare at relogge Rogat. Yes. Til jer. Kom ind og vise, hvad det trinket, det kan. Altså, hvis det er sådan, folk ikke har læst op, hvorfor tager det så ikke bare lige 20 minutters pause, så folk kigger på set. Lige 20 minutter, så er det næsten færdigt. Det er bare pull. Det her spil er så nemt, at de ikke har brug for at læse op overhovedet. Altså, vi ved det som sådan godt, altså det alle de står på en ting, og så 1, 2, 3, 4, så næste, over til næste mark. Bare lige små detaljer, vi ikke ved. Granade det et eller mand. Jeg tror, vi ikke har set noget BOA nu. Ja, det er det faktisk. Jeg skal lige have fundet ud af, hvad der er nemmest til Hans her også. Er det ikke bare range, de starter her, og løber de henad her, så tilbage den modsatte vej? Og så med lige gør det samme, bare takke. Sidst jeg så Method, de var inde, der stod de vist alle sammen. Jeg tror, de alle sammen stod bare på blå, og så gik de bare derover, og så blev de bare med at gå til siden. Både range og med lige sammen, eller hvad? Ja, og så når de kom hen, det er en dårlig ende, når de kom hen til enden, så gik de bare ned på den der. Det er sådan, jeg husker det i hvert fald, de gjorde sidste gang. Hvis ikke du splitter op, så får du endnu flere af de der body slams. Problemet er body slam, jeg tror bare, de kan heal det igennem. Det er det, de måske klare sig med en gruppe, men jeg tror, vi vil være nødt til at skulle gøre med to. Kan vi godt prøve? De store her, dem her, som de store her, det var range der, så gik de bare hele vejen den her vej. Så er en range og en minigruppe, eller hvad siger du? Ja. Okay, og det gør jeg bare det. Så hvis der kom et ekstra slag, så gik de en ned her, sammen med Milis. Milis og Tanks og range, de følges hele tiden, er bare Milis er en platform væk. Ja, vi starter helt ned i hjørnet, går vi en tak til siden hver gang, der kommer slam. Hvis jeg da ikke Milis og range, de skulle stå på hver deres? Jo, hvad det her? For eksempel Midis, der står der, hvor Fremsten står nu. Og så går vi, og så jeg er range nu. Og så går vi, hvad det her, den her vej, sådan her hele vejen ind. Ja, det var sådan, de gjorde på deres kæld, ja. Hvor mange stams kommer der? Så bruger vi 10 der. Og så der kommer 4 stams, skulle han komme. Og så går han i den der fælles, der hvor han tager en tank med op. Og så begynder der at komme stams rundt. Og de kommer på en eller anden bestemt mønster, som jeg så ikke kender. Det kommer der, hvor vi lige har stået. Det er derfor, man bliver sammen. Så bliver den sådan gul. Sådan mat, og så bliver den lysere og lysere, og så kommer den ned. Ja. Hvis der er nogen, der har, jeg ved ikke, hvad Adonne hun brugte, eller om det var DBM, den sagde sådan, når de skulle flytte, så sagde sådan ding, og så skulle de flytte. Ja. Og så sagde ding hver gang igen, og så skulle de flytte. De flyttede sådan et tak, og så stod de lige og ventede i 2 sekunder. Ja, de stod sådan på den der sådan i 5 sekunder, eller sådan noget, og så flyttede de sådan. Der går 8 sekunder, så lander den. Ja, så 5. Og hvis du rykker så hurtigt over på den næste, så lander den jo så endnu hurtigere. Det er også, den aktiverer lige snart den første, at du er over på. Ja, det er stadig timing, men så hvis, for eksempel hvis vi fucker det op, jo, så kan vi bare gå intakt lige ud. Og der sker ikke noget, hvis vi står ordentligt, hvad det hedder, de der stempler, som er landet. Dem kan du godt gå igennem. Er du sikker? Ja, det gjorde de der i hvert fald. De gik lige direkte igennem dem. Så burde man jo bare kunne få en stempel til at falde, og så ryge tilbage på den. Ja, det er også det, jeg tænker. Ja. Det lyder meget mærkeligt. Det var i hvert fald der, hvor den gik i fase. Jeg ved ikke, om det er reset, når de går i fase, så de bare står der stadig. Da den gik i fase, så var det ikke altid, den rykkede sig. Ja. Lad os indtil videre lige prøve at være med at løbe igennem noget. Men i starten, der skulle man bare kunne nyde dem, og så gik den i fase, uden at man begyndte at rykke sig.
Ja, så Bloodlust i starten var også det, jeg læste på. I sjoven går du lige ind og en fast. Vi leger lige med en gruppe 1 og gruppe 2. Hunters med Lise. Jeg tror, jeg har fået pakket jer 1 og 2. Vi starter over på purple, og så alle range på blå. Og så går vi bare til siden, tæller til 4, så går vi. Der skal nok lige være en range, som bare lige siger, at du rykker os nu. Det skal jeg nok. Det gør jeg. Salje, du tager den til højre, der hedder Hanskar. Og han er FK. Ved nok, hvad jeg spørger en ubrud med Nick Dettler. Kom, hvad han er ved at spørge det på Facebook. Du har Hans. Vi tænker på purple og går mod højre. Og alle range, de starter bare på blå med samme. Ja. Er de ikke blevet nerfed, bosserne? Var der ikke også et eller andet? Altså, vi har fået højere eye level. Jeg vil kalde det nerf. Vi er blevet boostet. Ja. Jeg er klar. Lækkert. Det er lige ready check med. Jeg skal flytte Hans hele vejen over på purple, er det det vi siger? Ja. Bare, ja, stå hvor løb over på purple, taunt. Så kommer han løbende. Det er jeg ikke har lyst til det. Så må du godt løbe med ham og holde ham hjemme. Ja, hvis du skal i Heroic Throne. Det får jeg jo ikke damage af. Hvad fanden vil du ellers lave damage med på afstand? Hvad? Hvad vil du ellers lave damage med på afstand? Viber, jeg ved jeg ikke, bobble. Okay. For sjov. Ah. It's a joke. Og forresten, det er vigtigt, at I kun flytter, når der bliver sagt til. Og jeg tror ikke, I kan stå imellem dem heller. Det skal I heller ikke prøve på, fordi så er det højst sandsynligt den side, I læner jer til at blive aktiveret alligevel. Det vil i hvert fald give mening, hvorfor ingen gør det. Ja. Hvad? Skal jeg ikke hoppe op efter dem? Og så jumper de ikke også sammen? Det er vist kun den ene, der jumper. Hvad venter vi på? Sobo og... Skygge. Jeg er klar. Okay. Jeg er egentlig med Bodyslam. Skal jeg blotlås i starten? Ja, jeg kan starte. Skal vi bare nakke med et stempel på? Jo. Bare bøst. Vi starten. Dust. Flyt jer. Åh, jeg tror pæstene de tæller også. Flyt jer igen. Melise i hvert fald. Nå, okay. Nå, ja. Men det er sgu fint nok. Vi rykker os lige tilbage igen herovre, Melise. Sorry. Hvor skal vi have den så, siger du? Bare bliv der, hvor jeg er. Ja, vi går tilbage der til, hvor vi startede. Vi rykker nummeret i fase for hurtigt. Hvor det går. Men jeg ved ikke, om det var Petsen, eller hvad det var, der aktiverede den ene. Eller om det var en eller anden, der kom til at gå over på den. Det kan også godt være, selvfølgelig. Inden ved Melise. Hvis I ved det, og jeg er, så må I meget gerne sige til det, så vi egentlig kan ordne det. Ej. Jeg er simpelthen fedt til at stå her. Hold fedt op ind. Nu skal vi tilbage. Tilbage. Klasse. Okay, helt andet. Skal bare tænke på dig, ikke på mig? Jo. Hen på nummer 2 platform. Hen på nummer 3 nu. 4. Folk kan gå på gangen nedenunder. Ja, folk har fået lov til. Og igen.
Men er gået for langt over. Ja, jeg ved godt. Og igen. Så er det godt, så nu vil lige slukke den, fordi der er en eller anden. Ja. Mandenborg kan tro lige sådan sige. Ja, jeg tænkte lige, så gør det lidt sjovere jo. Det er godt, han tog bagved, og en til højre, og så er det bare sådan, okay. Det er, vi kan godt lide at tage de baner der. Er det lækker til os, ikke? Fuck, det var rigtig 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 rigtig. Jeg forstod ikke en skid af det der, det lagger for meget på CS ved mig. Okay. Det er bare stik om på bubble. Det er stik om, jeg har fyldt det fint. Ved mig der lagger alle sammen. Ja, men der er ikke nogen, der må stå på. Her er en plan, der må blive bagasse her. Det er alle sammen her. Nå, ja. Det er selvfølgelig.